til at skarpe. Sådan der. Der er godt nok lige lyst. Klokken er markant tidligere, end den plejer at være for mig på en søndag. Jeg har været op siden klokken 7:30. Ja. Ikke min idé om god søndag, men sådan er det jo. Nå. Nu skal vi have noget morgenmad, og så, så skal vi til at spørge og gøre os klar til at komme afsted. Så skal du ikke stå bag ved mig, Hugo. Det er dumt. Nu har vores stue lignet et bumpet lokum i ja, mere end en uge, fordi ingen har taget sig sammen til at få et vasketøj. Så jeg skynder mig lige at folde en fandens masse vasketøj, inden vi skal ud af døren her kl. 12. Klokken er 10:45. Det burde jeg godt kunne nå. Karoline, hun er i gang med at sortere alt vasketøjet i køkkenet, så ja, vi vil gerne have en stue igen. Så fik jeg foldet det hele. Jeg hader at folde tøj. Hvis der er noget, jeg hader sådan ekstra meget, så er det stræklæner. De der hjørner, der skal fedtes ind i hinanden, og så skal man stå og kæmpe med sådan et, og sådan, nej. Og det er endnu værre, når det er sådan to personer, og så dobbeltseng stræklæn, så bliver det bare umuligt at være med at gøre. Nå, nu skal jeg lige pakke en taske. Vi skal ud til Tilst og se noget roller derby her, lige om snart. Straks ud af døren om en lille halv time. Lidt over en halv time. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at tage en runde i Tilst bagefter, hvis jeg kan få mulighed for det, så jeg putter et par disks i tasken også. Vi vil lægge sidste håndbold derude af døren noget. Så jeg pakker lige det her kamera ned, fordi anden del af byen, man ved aldrig, det kan være, der var noget spændende at filme. Så ja, vi skal ud af døren lige om lidt. Og børnene er bare på tværs. For fuld smadret. Det er det under, man når noget med sådan to, der også skal med. Nå, jeg vil pakke sammen. En bones herude. Street. Jeg siger, det her folk tager ud for at blive tykkere og ulækre. Kan du lige filme det der igen? Ja. Det, hvad der skete med det der, er, at det var en kunstner, der lavede Simon. Den har været lavet til Northside, og så blev den flyttet herud, og så blæste den i stykker, og så var der en 9-årig pige, der samlede stumperne sammen for at få den til. Det er faktisk meget fedt, den skulpturting, der sidder der. En af de lækre ting, Aarhus, der er masser og masser af kunst. Så er vi i gang lige om lidt. Så lige nu. Hende for at kunne være den, der skruer på en. Ja. Og hvis hun så når overhælde, så er det hende, der bestemmer. Ja, det er lige jammeren, der bestemmer. I am confused. Jeg stryger over og kaster med plastik, fordi jeg har stoppet nogle disks i tasken. Vældig spændende, men kedeligt i længden. Karoline vil gerne starte til det her roller derby, så hun skal i hvert fald have mulighed for at prøve det. Nu pakker jeg det her væk, og så skynder jeg mig over til byparken i stedet. Jeg håber ikke, det larmer for meget mikrofonen der, men anywho, jeg er kommet ned til Tilst bypark. Det er simpelthen super, super dejligt der. Det går nok med at være mange måneder siden, jeg sidst har været herude. Så ja, nu vil jeg lige pakke kameraet væk, og så hvis der er et eller andet fedt sted, så piller jeg lige et kamera frem og tager noget video, og føler mig smart i en fart. Men ja, men basically, altså discgolf, det jeg skal til at kaste mig ud i her, det er, man har et tisted, det her. Og dernede, helt hernede, står kurven. Så fuck mig. Der ligger min frisbee, eller min disk. Sådan noget lort.
Nå, så må jeg fiske den op. This is both wet and cold. Den kan ikke bare blive væk. Jeg kan se, nu er den ikke så. Det burde give dig det der. Det her. For fuck's sake, den lå her. Så er det også slut for i dag med det her diskgolf. Nu vil jeg hjem. Den er altså lidt fed. Se den flere gange her i Aarhus. Jeg er blevet inviteret på en aftensmad over ved Camilla og Anja og så videre, så der er jeg på vej over nu. Så det bliver en kaberfri aften. Så hvis ikke der sker med os, så ses vi i morgen. Men nu vil jeg i hvert fald hen og have tørret mine sko, det er helt sikkert. For det er både vådt, koldt og nederen. Åh, kors i røven, man.